Det her er polske arbejdere på en byggeplads i Danmark. Med EU-udvidelsen i 2004 kom flere og flere østeuropæere til Danmark for at arbejde. Men det var ikke alle, der fik den samme løn som danske håndværkere, fordi de ikke havde nogen overenskomst. Især byggefagene har været ramt. Et eksempel er den tidligere kursusejendom Solhavegård. De mennesker, der står herude foran jeres arbejdsplads, de inviterer til, at I skal have præcis den samme løn, som hvis det var danske håndværkere, der gik her. Her forsøgte TIP og andre fagforeninger forgæves at tegne overenskomst for de polske arbejdere, der skulle bygge Solhavegård om til luksuslejligheder. Skulle vi ikke synge, når jeg ser et rødt flag smelle? Og så lade det smelle ind over hele byggepladsen. Lad os så se, om vi ikke tør det fedtige grin af den arbejdsgiver. Jeg har elsket det flammer i strid, og med den stod jeg arbejdshænder forme. Verden om til en lysere tid. Det endte med, at der blev tegnet en overenskomst. Ja, velkommen alle sammen. Det blev der også for fire litauere på en byggeplads i København. Det første vi gjorde, det var, at vi smed mur i skuret. Vi ville ikke have nogen egentlig skuret, som ikke var organiseret. Men der reagerede de rimelig hurtigt i firmaet, så inden vi fik set os om, så havde de jo faktisk været inde og meldt dem ind i fagforeningen. Og så kunne det jo ikke noget, at vi var negative i forhold til litauerne. Vi måtte jo tage dem ind til vores hjerter og så prøve at ligesom køre pladsen sammen med dem. Det er nogle pragtfulde mennesker, og altså efter, altså, de var heller ikke sure på os. Så heldige var 36 andre litauere ikke. De strandede i 2004 på TIPs afdelingskontor i Slagelse, fordi de var blevet snydt af et byggefirma. Mange havde ikke fået løn, mens andre havde fået et par tusind kroner for op til 6 ugers arbejde. Og arbejdsforholdene på byggepladserne var elendige. Alle var meldt til arbejdstilsynet flere gange, og nogen indkvarterede arbejderne i skure og telte nær arbejdspladserne. Og problemerne eksisterer stadig. I 2010 gjaldt det for eksempel et byggefirma i Brønderslev, som 3F kørte blokade imod for ikke at have overenskomst med de polske arbejdere. De sidder jo her som dyr i bur, de må ikke tale med nogen, de må ikke tale med os. De har måske lyst til det, men de må ikke for deres arbejdsgivere.